Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har faktisk forsøgt at filme den video her 3 gange nu. Men jeg har ikke rigtig følt, at kvaliteten har været som den skulle være, og jeg har tænkt meget over sådan ligesom, hvordan den her video skal filmes. Og som I nok kan se, så har jeg valgt en lidt anden setting, end man ellers har set, hvis man har set, når jeg streamer på Twitch og sådan noget, hvor jeg sidder foran mit setup. Men jeg har simpelthen valgt entréen, der hvor jeg bor, for ligesom at... Jeg tænker, det er her, vi kommer til at starte de fleste af den her type videoer, som jeg kommer til at lave. Og det jeg gerne vil snakke om, det er, hvad jeg ligesom kommer til at lave af videoer, og hvad man kan forvente her på kanalen, og hvorfor at man kan forvente det. Jeg har lidt planlagt, at jeg skal ud og rejse, og det skal jeg faktisk allerede på mandag. Så det er derfor, at jeg sidder på min kuffert, og tager jeg afsted på min første solorejse. Og det er primært det, der kommer til at ske på den her kanal her. Det er mig, der laver alle mulige former for rejser til YouTube og til jer for underholdningens skyld. Fordi at min motivation for ligesom at gå i gang med alt det her, det er, at for det første, så kunne jeg virkelig godt tænke mig at bygge noget op. Bygge noget content creation og prøve ligesom at se, hvad jeg kan få ud af det her underholdning og sådan noget til jer. Og grunden til, at jeg har valgt at rejse alene, og jeg ikke har valgt en partner, som for eksempel en kammerat eller noget i den stil, det er på grund af, at jeg tænker, at man kommer til at vokse meget som person, uden at vi går alt for dybt og personligt ind i det. Men jeg tænker bare, at det er noget, som de fleste individer gerne vil have ret godt af. Så jeg håber bare, at det er noget, I alle sammen kunne tænke jer at følge med i. Og så angående den næste rejse her, som allerede sker på mandag, hvor jeg tager afsted. Der tænker jeg, at der kommer en separat video op, hvor jeg fortæller lidt mere om selve den tur. Men den tur, den kommer til at... Jeg kan godt røbe, hvor det er henne. Den tur, den kommer til at finde sted til i Portugal. Så det er... Vi kommer til at komme ned i varmen, og jeg kommer til at lave en masse fed content, og forhåbentlig, nu får vi at se, hvad jeg kommer hjem med. Jeg kan selvfølgelig ikke garantere noget, men jeg har tænkt mig at filme hele tiden, og så må vi se, hvad der kommer ud af det. Ja, som sagt, så kommer der en separat video om det. Så det er ikke noget, jeg vil gå alt for meget i dybden om. Men ja, det er primært grunden til, hvorfor jeg har valgt at gøre, som jeg har gjort, og hvorfor at jeg sidder her midt i entréen. Så jeg håber bare, at det er noget, at I alle sammen kunne tænke jer at følge med i, og følge min udvikling som person. Og så ellers bare få en masse god grin sammen med mig. Det vil jeg i hvert fald sætte meget pris på. Så ja.